Inspireret af England og London. Det er sådan siden 5. klasse, tror jeg, jeg har haft en drøm om at til at komme til, så det var bare perfekt. Det var dumt skulle være der. Det at rejse, det er jo nogle af de, det er jo en af de hurtigste kompetencer, man kan få, ikke? Du kommer et fremmested hen. De her kommer herover, kommer fremmested hen. De lærer noget sprog, de lærer noget kultur, de lærer noget historie. Vi lærer noget med så mange forskellige folkeslag. Kom ud på markedet og se, som vi så det derude i campen, hvor mange forskellige folkeslag, der egentlig er repræsenteret. Hvor mange sprog, man kan høre. Det er jo så, det er en af de hurtigste kompetencer, det er, når man rejser. Altså, jeg kan godt lide at møde nogle nye kulturer og noget andet. Noget mad, end man plejer at få. Og jeg kan bare godt lide at opleve mere verden, som ikke bare er fanget i det danske samfund hele tiden. Så lige få nogle friske input. Jeg vil sige det anderledes, fordi mine forældre, der er nogle ting, man får set med ungdomsskolen, så mine forældre er så lidt, altså man kan sige, det er også noget andet med ungdomsskolen, fordi at du er sammen med en hel masse andre unge, som på din alder, som også har ting til fælles med dig, og der er en hel masse snak om, og det er bare meget, jeg vil skyde på, at det er væsentligt fedt at rejse med ungdomsskolen, fordi du er sammen med nogen på din egen alder. Ja, der er nye, man får nye venner af det, og så. Altså jeg er nok mest frem til, at vi kunne gå for os selv og sådan, ja. Lidt styre selv, hvad vi vil lave os. For eksempel at få fritid om aftenen her til, så skal I bare være hjemme på et bestemt tidspunkt, så må I egentlig lave, hvad I vil, sådan, stort set, lave, hvad vi vil. Og vi selv får lov til sådan, at gå ned og prøve at tage undergrunden, uden at der er nogen, der skal bestemme, hvor vi skal stige af og hvor vi skal stige på. Der er meget frihed, så. Ja. Men man ligger ikke mærke til, at der sådan ligesom er af voksne med, fordi de ligesom er ungdomsskolen, ligesom de er ret gode til at forstå unge, eller hvad man skal sige. Det er en oplevelse, at man prøver andre steder, at man får lov til at bo sammen med de andre, man lærer dem at kende, se noget nyt, opleve noget, få noget frisk luft. Jeg tror egentlig, får jeg jo lige så mange oplevelser ud af det, som de gør. Og lige så mange sociale, altså vi udvikler os også socialt, på, altså bare selvfølgelig på en helt anden måde. Og det, at man ved, at man så har været med til at give de unger det her i de her par dage, og give dem den udvikling og give dem de oplevelser, det er jo lønnen i sig selv. Jeg ved godt, det er meget klichéagtigt, men det er det. De her London, eller de her europæiske rejseture, kan man sige, de er jo ligesom første step, når man skal ud i verden og orientere sig. Så det er en rigtig god føler på, hvordan er det at rejse, hvordan er det at være væk fra mor og far, og sådan noget, og relatere sig til nye ting og sager. Quand la tristesse s'empare de moi, je n'ai plus rien. Elle coule dans mes veines comme un sirop malsain. Det var fantastisk. Det var mega fedt. Alle de venner, man mødte, og de voksne, der var med, og oplevelsen, mest oplevelsen af alt. Planlægge allerede næste år. Jeg skal til Afrika med ungdomsskolen næste år. Det skulle egentlig have været sommerferien, men det så blev rykket til påskeferien, så der rejser vi til Afrika i 2 uger. Og jeg har måske fået lov til at komme med til Paris. Ja. Jeg er helt sikker på, at når vi siger farvel nu, så giver vi krammer til alle sammen. Og det gjorde man ikke, da man kom. Det tror jeg næsten er det mest sigende. At rejse med ungdomsskolen er en investering i oplevelser. Det går igen og igen og igen i alle vores rejser. En investering i oplevelser.